Hej, jeg hedder Stina Dannerfjør, og jeg er uddannet kandskært i klinisk ernæring, som er en slags ernæringsekspert. Det er i hvert fald det, jeg kalder mig, så det er lidt lettere at finde ud af, hvad det egentlig er, jeg laver. Et af de spørgsmål, jeg får aller oftest, når jeg starter et forløb op med en klient, er, hvorvidt de vil være sultne undervejs på det her, øh, den her diæt. Og der er svaret nej. Fordi man skal egentlig bare spise en masse grøntsager, i stedet for for eksempel ris, kartofler og pasta, så man ligesom deler sin tallerken op i, at der er en lille smule kød, en lille smule ris, pasta og kartofler, og så en masse grønt. Man vil ikke være sulten, når man går på på de diæter, jeg laver, fordi min overbevisning er også, at sultne mennesker er farlige mennesker. Så hellere sørge for, at de er mætte, snarere end de er sultne, og man kan sagtens blive mætte af grove grøntsager, for eksempel.